Hej så alle sammen, det er Gamer her, og velkommen til endnu et afsnit af Age of Empire. Som I kan se, så, ja, hvis I lægger mærke til min stream, så spiller jeg også det her i aften. Nu må vi lige prøve at se, hvilket et af spillene, der kommer. Jeg havde overvejet også enten at spille, hvad hedder det, Age of Empire, eller det her. Og, så vi må lige se, hvad der kommer i. Kommer til at ske, hvis der er i. Ja, det er jeg, der bestemmer, hvorfor en af de to spil her, jeg skal spille, så nu må vi lige prøve at se. Hvis det hakker lidt, så er det fordi, jeg lige er ved at redigere en lille bitte smule, så der kommer nok lige til at være et eller andet lille lag spikes her en gang imellem. Så som I kan høre, så er der blevet lidt mere stille. Det var fordi min kæreste, hun mente, at det var lidt sundt for mig, hvis der ikke. Hvis det var, hun gik ind og ødelagde min klip her, og sådan noget der, så jeg sagde godt nok til, at hun bare skulle blive her inde i sit rum, men ja, det vil hun ikke. Så det var meget sødt af hende, ligesom også at tænke på det i hvert fald. Okay, det er bare en ting, der gjorde godt her, hva'? Nå. Så må de her jo bare komme derned, åbenbart. Så der lige kan lave noget. Hvis de absolut skal være så mega hammerne belastende, kan man vel sige. okay, så lad os lige få den her kørt herhen. Så den er i hvert fald 100% i sikkerhed, så kan de i hvert fald ikke komme. Kan du se problemet, det der dame? Okay, hvad var det, der skete her? Okay, super. Det var sådan set bare, hvad vi skulle. Ja, hvad skal de her? Ved du hvad, de får det eddermem lov til at lave noget mere træ. Det er det, deres job går ud på. Hvis de ikke kan lide det, så må de savsøge mig, eller whatever de vil, jeg er ligeglad. Hvad skete der? Der var da irriterende med dem der, de skal bruge alt det. Foder eller korn hele tiden. Mega ballast med. Sådan en kornspiser, mand. Ja, du kan selv være en ko. Så jeg vil lige skal bygge et par ekstra, og så ligesom få dem i gang. Sat i arbejde her. Det her, det kommer jo til at tage en krig, hvis der er det kun er en, der skal lave sådan en mur hele vejen rundt om. Kommer jo slet ikke til at give nogen som helst form for mening, eller noget som helst. Jeg håber ikke, at min talen, den er for høj, hvis man kan kalde det. Nej. Nu sætter jeg dig sådan der. Ja, ved du hvad, det skal nok gå det her. Det skal nok gå. Det skal det. Sådan er det bare. Bum. Ja, ved du hvad. Lad os lige få sat sådan en djævel op her. Og hvor langt er du ved at være, dame? Men du først står en vej stand nedad. Okay. Jeg kan godt se, at omkring 30 minutter i sådan et afsnit her, det er ikke ret meget. Jeg klipper ikke i det her afsnit her, fordi først så synes jeg, det er faktisk at spille tid, fordi det her, det er jo. Det var ikke ligefrem noget, der kræver helt vildt meget, det her jo. Så jeg tænker, det kunne da være sjovt, at I kunne se fra start til slut. Det kan godt være, at jeg laver en ny serie. Altså, jeg regner med at lave en serie af det her, som jeg også fortalte om i den første, jeg har lavet her i dag. Jeg tror, altså efter hvad jeg sådan rigtig kan finde ud af, så er det åbenbart et rigtig populært spil, det her. Det kan jeg i hvert fald se på en streams, når jeg holder dem, for der er der. Ja, jeg ved ikke. Der er ok, synes jeg. Eftersom jeg stadig er ny og sådan noget der, så synes jeg, at 8-10 mennesker, det. Det kan jeg ikke bruge mig over i hvert fald. Det synes jeg ikke, man kan. Det synes jeg faktisk er ganske udmærket. Og nu smider jeg den der. Sådan der. Okay, jeg vil lige så arbejde på den måde. Okay, det er i orden. Det må I i hvert fald også gerne da. Ingen problemer der. Ja, selvfølgelig er der en magt.
udløbet igen, eller hvad man nu end kalder det. Der er det jo delt mig da fra tid til anden. Okay, så kan du få lov til at gå derhen. Og du kan få lov til at... Ja, det skal give nok pas. Så kan du sådan set få lov til at bygge en der, og du kan få lov til at bygge en... Der, tja. Det er vel ok, du der. Og I er begyndt. Kan du se problemet i det der, dame? Eller det kan du måske ikke, men det kan jeg. Måske. Det kan jo være. Nej, den er kommet op. Det begynder i hvert fald at gå godt med for, eller råd, eller hvad hedder det. For alt det her halløj, jeg er ved at samle her, det går i hvert fald godt. Jeg begynder at få en hel del hjem. Man kan se, at sten er der, eller træer er der i hvert fald ikke ret meget af mere. Det går, at vi lige skal prøve at lade ham her bygge. Sådan en djævel her. Abuvehe. Sådan min øjenbryn, der klør, det kører rigtig, rigtig dejligt. Som man kan se op i venstre, hvad hedder det, hjørne. Der har jeg lavet sådan en lille, ja, hvad kalder man den? Donere en skabelon halløj noget. Og den kan I vælge, når der er, hvad det hedder, hvis I vælger at donere til mig, hvis I vil det. Så hvad det hedder, kan I, så får, ja, så kommer den herop. Ja, faktisk herop. Og læg. Og der man kan se, hvor meget I har doneret, og hvornår I har doneret, eller ikke hvornår I har doneret, men hvor meget I har doneret, og sådan noget der. Og indtil videre, så er min mål i hvert fald, at se, om jeg kan få gjort til det. Så jeg kan, hvad hedder det, få en, hvad det hedder, green screen hjem. Så jeg kan lave endnu mere, endnu flere og federe optagelser til jer. Det kan være, at den bare skal flugs med her. Det tror jeg, den skal. Jeg tror, jeg faktisk kommer til at se... hvis jeg så lige tager den rigtig. Og alle dem, der så vælger at donere til mig og min kanal og sådan noget der, jamen de får jo så... Hvad hedder det? Bort deres navn op på... Hvad hedder det? På Twitter? Eller ikke Twitter. Jo, også på Twitter, men også på min Facebook-side og... Hvad det? Inde på min... Ja, herinde på YouTube og... Ja, stort set alle steder, hvor der jeg har... Min, hvad hedder det? Hvad det hedder? Min kanal op at køre. Kan man godt kalde det. Jeg ramte jo lige min mikrofon. Det må jeg jo undskylde, hvis det er larmet. Det var ikke meningen. Det beklager jeg meget. Okay, så lad os lige prøve at proppe den her. Sådan der. Nå, men hvad var det, jeg var kommet til? Jo, altså, alle dem, som så, hvad hedder det, donerer til mig og sådan noget der, de får deres navn ind på deres, eller ind på min, Twitch-konto, eller kanal, og ind på min YouTube-kanal, kommer der til at stå sådan et lille fint sted, hvor der står donation, og hvem der har gavet mig, og hvor meget I har doneret, og så videre, og så videre, og så videre. Okay, kan du se problemet i det der, dame? Okay, det er noget, noget. Nej. Ja, okay. Du går bare derovre. Hvad, du skal hen, dame? Det kan hun åbenbart ikke selv finde ud af. Nå, skidt med det. Okay, der er ikke meget træ mere. Det kan være, vi lige skal flytte dem her. Nej, ved du hvad, de kan faktisk godt få lov. Til at være her. Okay, hvor gik hun hen? Okay, hun er der. Mærkelig dame. Nå, skidt med det. Hvad er det her egentlig? Aha, okay. Jep, spar i orden. Men jeg er indtil videre så, hvad det hedder, skal jeg se, om jeg kan få fat i en green screen. Og så eventuelt have lavet et eller andet mere lydtæt til mit rum, fordi jeg kan høre det her, det går ikke. Så enten skal mit rum lydtættes endnu mere, eller også skal min kærestes rum. Så...
Men ja, nu må vi lige prøve at se, hvordan det her det kommer til at gå. Jeg kunne godt tænke mig at have en green screen, hvor der er så, når jeg så begynder på alt det her noget her, så... Eller med at optage sådan noget, der er så... Det er lidt mere... sjovt at ligesom at kunne lave sådan noget. Hvor jeg faktisk stadig kan spille, men uden at... Som sådan at... Vi skal lige have den her op. Jeg begynder også på det et eller andet tidspunkt, når min kanal den har fået en lille smule... Blev en lille smule større, så begynder jeg også at... Hvad hedder det? Livestream på et tidspunkt. Eller ikke livestream, hvad er det, jeg snakker om her? Okay, jeg er lidt forvirret lige nu. Ej, det jeg mener med, at når der er min kanal, den kommer højere op... I subscribers og så videre, så er det meningen med, at jeg vil... Hvad hedder det? Der kommer giveaways og så videre op. Og sådan noget der, men... Det bliver et eller andet sjovt noget med, at man trækker lod, hvis man kan sige det på den måde. Jeg skal nok forklare det indtil mindste detaljer, når den tiden kommer. Der kommer det til at lave stå et eller andet. Kommer til at stå et eller andet i hvert fald. Okay, et eller andet siger, jo, det er rigtig nok det, hun laver her. Eller det er det. Goddammit. Nå. Okay, så er den snart tømt, den her gulddepot. Det var eddermame hurtigt. Men okay, vi har godt nok også meget guld der. Det er det helt vildt. Lækkert, mand. Okay, det kan være, at vi faktisk bare skal lige de her to damer her. Stå for alt det andet her. Lad os da lige bygge den her. Hvor kan den være? Okay, der er ikke meget plads her. Nå, skidt med det. Det må være nok. Okay, de er i fin gang der. Det irriterer mig lidt, at man ikke kunne rotere den her på nogen måde. Det irriterer mig godt nok rigtig, rigtig, rigtig meget. Okay, de er i fuld gang her. Okay. Nu må jeg da også snart kunne opdatere igen. Åbenbart ikke. Det er da mærkeligt, jeg ikke kan det. Sådan skal det jo nok være. Hvor kan de her være? De kan jo så være... Dem sætter vi der, gør vi. Undskyld. Åh ja. Det var ubehageligt, det der. Og det var faktisk rimelig ubehageligt. Okay, der gik edder med mig stærkt, det der. Ja. Så kan jeg begynde at opdatere. Super. Okay, ved du hvad? I må godt lige vente lidt. Og det må I sådan set også gerne. Og det samme må I. Jeg kan lige levere, eller smide alle jeres ting her. Og det samme med jer. I må sådan set også godt lige vente lidt. Så vi kan få endnu mere træ. Nu skal vi lige have... Hvad med dem her op? Også ja. Stop. Også ja. Stop. Jeg sagde stop. Og ja. Stop. Sådan der. Okay, nu har vi lige stoppet det hele lidt. Så kan vi nemlig få endnu mere... Hvad det hedder? Endnu mere ressourcer og sådan noget der. Når den her den er opdateret. Så kan vi nemlig opdatere alt igen. Mener mig faktisk om, jeg havde glemt at opdatere den der. Det var let noget. Sådan der. Okay, hun er der, hun er der. Okay, super. Er den opdateret? Nej. Det er kun den der mølle, eller hvad hedder møllen, der var opdateret. Okay. Hvad nu er min fabrik lige gået lidt i stå her? Nå, skidt med det. Det går nok. Jeg mister ikke så meget. Jeg får faktisk endnu mere ved det. Ved lige at vente et par minutter på det. det lyder så sjovt, synes jeg. Hvis jeg har nogle forslag til nogle spil, I godt kunne tænke mig at se, og sådan noget der, så må I meget gerne
meget gerne sige til, så jeg har lidt en nyere idé, eller en idé om, hvad jeg ellers godt kunne tænke jer at have. Eller tænkte jeg, at jeg skulle spille. Det kunne altså være super fedt, hvis det var. Et eller andet. Okay, der gav jeg ikke en hatfis med af den grund. Okay, hvor langt er den her ved at opdatere? Okay, så kan de sådan set bare få lov til, ved du hvad, de kan skisme lige få lov til at lave sådan en mere her. Sådan der. Så er den opdateret. Yep, nu er den opdateret. Super. Okay, den her, den er altså ikke helt klar endnu. Dammit. Nå, skidt med det. Det skal nok gå, det her. Jeg kan ikke vende mig til dem der. Den måde, de snakker på. Det lyder så sjovt. Okay, hvad skal vi så? Hov, hvad var det? Okay, lækkert. Nå. Okay, så var det den. Det var da ikke den der, jeg skulle have. Munk. Okay, her Munk. Hvor skal du være? Okay, du kan få lov til at være dernede. Du ser så ked ud af det. Biblioteket kan være her. Okay, de gør det selv nu. Lækkert. Det har savnet. Okay, vi få to mere. Lad os lige få de to mere. Jeg har godt nok regnet med, at man faktisk kunne få dem her til faktisk at bygge selv. Men er det... Det kan de åbenbart ikke. Ja, det er Woolwich, det er dem her. Og hvad var det, jeg skulle bruge dem her til? Nå jo, det var til de her huse her. Det var til de her huse her, jeg skulle have brugt dem til. Så kan vi få nogle endnu flere mænd. Det skal nok passe. Har du stadig kun din mave? Nå. Så må jeg hellere få fat i en medicinmand. Jeg ved ikke helt, giver det her... Okay, det er lidt nogle... hvor skal jeg gøre af den? no. Okay, jeg kunne virkelig godt bruge noget mere plads. Men nå, det må være der. Og så håber på, at mændene de kommer igennem. Det håber jeg. Nå, det skal nok gå. Det skal det. Okay, her spider-tingen, du kan faktisk godt smutte. Der har jeg ikke brug for mere. Ja, se, der er en ko. Lad være at glo. Vi er da mægtige fine venner. Hvad? Food. Okay, det... Okay, det havde jeg så ikke lige regnet med, det var... Ved hvad, vi køber da også den der. Ja. Jeg ved godt, du har den i maven, men jeg kan ikke gøre noget ved det her. Undskyld, må jeg... Hvad er det her? Hvad er det en? Hvis den er så tæt på, så kan vi det lige så godt tage den. Alt andet ville være dumt. Tror jeg, der var nogen, der ville komme ind og ødelægge noget for mig nu? Jeg tvivler på det. Hvis de gør, så er de grandgivligt dumme. Eller han siger mig, der ikke er ret mange ting mere. Skal I larme så meget, det var det helt ufatteligt. Okay, de her opdateringer her, de koster åbenbart rigtig, rigtig, rigtig meget, hva? Nå, han er ude nu. Super.
What? Kom du bare i gang med det der i stedet for, kan du det? Okay, hvad gør det? Jeg kunne virkelig godt tænke mig at vide, hvad det her de gør. Jeg aner ikke, hvad den gør. Nå, det er jo lige meget. Den skal vel nok fungere på et eller andet mærkelig måde. Okay, der er ikke mange ting mere der. Nå, skidt pyt, skidt pyt pyt. Skidt pyt pyt pyt. Skidt pyt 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 pyt. Skidt pyt pyt. Ja, vi burde sådan set bare kunne købe noget af det her. 70. Ja, vi kan have 110 mænd nu. Det er et eller andet siger mig, det stadig ikke er nok. Lad os lige lave nogle flere af dem her. Det kan jo være lige meget, hvor de står hen. Det er jeg ikke så interesseret i. Eller vigtigt. Det er ikke vigtigt, hvor de er, de står. Det skal bare stå et eller andet sjovt sted, hvor det er det. Hvor man synes, det vil give nogen mening. Og så ville det være lækker, hvis man kunne sætte den lige. Men det kan man jo så åbenbart heller ikke. Så, men det er også lige meget skidt pyt med det. Og det vildeste af det hele er, jeg kan se, at vi er allerede ved at nå målet igen. Tiden er ved at rende fra os igen nu. Åh ja, det er pænt mærkeligt. Okay, ja, de her to, ved du hvad, I kan bare få lov til at... Hvad er det? Det er et eller andet night, kan jeg se. Lad os lige prøve at se, hvor gode de er. Den er opdateret, den er opdateret, de er opdateret og opdateret. Okay, okay. Okay, hvad lad os lige... Jo, et eller andet siger mig, at de slår rigtig, rigtig, rigtig hårdt, dem der. Hvad? Fuh, det var da utroligt, mand. Æder I virkelig så meget? Det var da sindssygt. Måske jeg skulle prøve at slappe lidt af med det spiseri der. Det er jo helt vildt. Det kommer da ikke til at gå godt, hvis der ikke bliver ved med at spise så meget. I får jo dame delirium, jeg ved ikke, hvad I ellers får. Kan jeg have ham her sjov noget at lave et eller andet? Nej. Heller ikke en ski. Eller, undskyld. Sådan der. Okay, de her lige ved at blive lavet, det er bare perfekt. Bliver de her bedre eller hvad? Okay, det bliver rent faktisk bedre. Okay, hvad er det her for noget? Food igen. Det var da utroligt, mand. Hov, det var den forkerte, jeg trykkede på. Det var den der. Lad os lige opdatere det hele her. Jeg tænker, det gør ikke noget at have helt styr på det hele her. Åh ja, det her er det ikke dem. Du er så langsom. Hvad var det her egentlig? Og det var bare rambuk og alt muligt andet halløj. Okay. Åh gud, min mand, det bliver syge i hovedet. Okay, det er vi skal sælge noget af alt det her. Godt nok giver det ingen tøt som helst. Det giver ingenting. Sådan der. Og så mad. Okay, nu begynder det godt nok at gå langsomt med at opdatere det her, hva'? Food. 1200. Åh, gud. Det var da helt vildt, som det kræver det her. Det er food, det er 700 guld. Åh, Jesus Christ, mand. Golden Horse. Paladin. Mhm. Hvad vil I så prøve? Jeg lige prøve med den der og den der. Og lad os lige prøve at se, hvor syge hoved de her de egentlig er blevet. Det kunne altså være... Det kunne være rimelig fedt at vide.
Lad os se, hvor hurtigt er hvor syge. Okay, de her, de bliver syge i hovedet. Hvad med dem her? Ja. Okay, det vil sige, hvis vi højst bare fokuserer på de her sjove mænd hernede. Dem her. Så kommer de til at blive syge i hovedet. Okay, de bliver syge i hovedet, dem her. 1800 guld. 150 og 150. Ja, det kan vi godt gøre. Det bliver cray cray. Okay, de her, de har godt nok. Hold så. Okay, de her, de kører stadigvæk fuld skrig. Okay. Det er godt. Og de her, de giver faktisk ikke nogen mening at bygge så. Hvad gør det her? Hvad, vi prøver altså lige at holde os til det her. Jeg tænker, det er nok det bedste, kan man vel sige. Det ved jeg ikke, om det er. Det er nok ikke det bedste at holde sig til én person, men jeg tænker bare, at det er nok kommer til at være en del. Man burde kunne mærke forskellen i hvert fald på hvilken en af dem man bygger her. Må jo være et eller andet, altså de der, de slår jo sindssygt hårdt, det er jo fuldstændig vanvittigt. Okay, så skal vi faktisk bare have 600 food eller sådan noget, eller 1600 food eller sådan noget. Lad os lige tage os noget sodavand, så tror jeg også, det må være det for i dag egentlig. Jeg håber på, at jeg kan lave sådan nogle serier op af det her. Jeg overvejer eller regner meget stærkt med, at jeg også streamer det her senere i aften. Så, men ja, det vil jeg så sige, hvis den kommer ud, så kommer den ud i morgen. Altså mandag kommer den ud. Så hvis I kunne lide den her sjove en, jeg har lavet her i dag, det her lille serie, jeg har lavet noget her, så må I meget, meget gerne lægge en kommentar. Og I må også gerne like, og I må helt bestemt også meget gerne giv mig en subscribe. Det kunne være super fedt. Og så husk at holde øje med, hvad hedder det, min Facebook-profil. Jeg har lavet en Twitch-konto. Eller en Twitter-konto. Eller, ja, det har jeg lavet. Og jeg overvejer at lave en hjemmeside på et tidspunkt. Og når jeg engang får det lavet også, så skal jeg også nok lægge en link til det. Så, men i hvert fald tak fordi, at I så med. Vi ses i næste afsnit.